Rigtig mange af jer ligger sikkert inde med en gammel Nintendo DS Lite, som oftest var en af de mest foretrukne tilbage i start 2000'erne. Men det, der sker med de fleste af dem, det er faktisk, at Nintendo havde en fejl på deres plastik, hvor den knækkede i hængslet. Og det betød jo, at man havde en lidt ubrugelig maskine, men dog stadig brugelig. De her maskiner, dem skal I ikke bare smide ud. De er penge værd. De er altid penge værd. Fordi der bliver ikke lavet flere, så reservedele er altid interessante for folk, som for eksempel mig. Fordi jeg kan sagtens have en brugbar maskine, hvorpå man kan fjerne topskærmen og bruge bundskærmen, og derved lave en helt ny maskine ud fra det. Hvis I har nogle af dem her liggende, så gerne kontakt. Jeg hører gerne fra jer. Men hvad havde I, da I var barn?